Alle sammen, det her det er en ny video fra min nye kanal. Jeg laver den her kanal, fordi at der var for mange, der ikke synes, at min video var god nok, og jeg var dårlig til at lave dem, og jeg gjorde så meget af dem, og ja. Og nu vil jeg begynde at lave en kanal, hvor jeg begynder at fiske lidt, vise hvor der er gode at fiske hen, så måske noget fisktip og forskellige lave nogle vlogs rundt omkring, og lige sådan nogle grej og en stang og alt det der. Og en af mine venner, der hedder William, der også går i fiskeklub, han spurgte om jeg kunne lave en anden kanal, hvor jeg viser lidt grej og sådan. Så ja, det er den første video, jeg laver på min kanal, så og jeg lægger et link nede i beskrivelsen af hans video og hans kanal. Så ja, vi ses.